Nej. Sådan der skal vi se, så kan du lægge lidt mønteflade. Hvad er det, I vil lave? Fisk. Og hvad er det for en fisk? Fisk. Ja, en skrubbe. Vi kan vise om det her, og så kommer vi jeres krøverier, som I selv har plantet i skolehaven. Og så skal det ud på bord. Skal det have mønt? Den er alt for løs. Jeg vil gerne. Kan man ikke klippe helt skæv? Vi kunne klippe der. Hvis du laver en knude, så er det ikke stramt. Den skal lige bindes fast. Sebastian, det er meget fint. Er du selv frisk? Ja. Så er det godt. Sådan her. Hvad er det, I spiser? Persille. Smager det godt? Ja. Hvad for en fisk? Hvad hedder den? Hvad er du ved at lave? Flag. Flag. Nej, nu har vi det. Du gav mig ikke. Ja. Det hele røg.